I dag har jeg har trimmet mine solsikkeplanter. De var blevet helt abnorme. Og selvom de jo er virkelig smukke, og jeg virkelig tror, jeg er forelsket i solsikker, så er de altså også bare ret vilde. De er stærke i stammen, de skal stammes op, de skyder med blade og grene helt nedefra og op. Så jeg har trimmet ret langt op. Det ligger i trillebøren her. Og så håber jeg på, at der bliver lidt mere sol inde i mit drivhus til mine peberfrugter, som mildest talt ikke har haft en særlig god sæson, grundet forskellige ting, blandt andet snegle, men i høj grad også på grund af mangel på sol. Og sneglene har jo også trives, kan man sige, i tunnelen, fordi der har været for meget skygge. Omvendt, så kan man sige, at min nyetablerede mit urtebed her, faktisk er kommet rigtig godt afsted. Og det tror jeg simpelthen er, fordi de er blevet skånet lidt for solen. Og det fremler bare med bier og brumbasser og andet godt i mine urter her. Så det er simpelthen bare ligesom det skal være. Men jeg vil helt klart genoverveje, hvad jeg skal gøre næste år i forhold til at få mere lys i tunnelen. Jeg vil stadig gerne have solsikker nemlig, men det bliver ikke lige så mange her på den her fløj. Det kan også godt være, at de kommer et helt andet sted hen. Nu må vi se. Skal vi se, om jeg kan finde en lille bi hernede. Det vrimler. Små, søde arbejdsbier, som laver honning. Mums. Hej hej.